Velkommen til Cirkus Snøvej. Jeg vil gerne starte med at præsentere de fantastiske klovne. Ja, lige ekstra hånd til vores dejlige klovne her. Ja, godt. Så må I komme ud. I gå væk, så bare kan lige få et billede der. Så tager jeg bryllupper med. Så må du gå hen til far. Vil du gerne det? Og giv en hånd til de fantastiske klovne. Og I har jo nogen, som ikke er bange for slanger her i børnehaven. Ja. Så nu kommer den fantastiske slangetæmmer. Er Ejlas mor Lige over sådan faktisk. Nej, så er hun her ikke endnu. Så må du lige komme med her. Så må du lige vente.
Giv dem lige en ekstra hånd. Vi har jo en prinsesse her i børnehaven, som er rigtig god til at holde balance. Så lige nu der skal vi sige velkommen til de smukke linedansere. Hun vil hellere hen til jer. Du skal ikke så. Kan du lige komme igennem her? Se, hun vil gerne lige. Og det er hendes den familie også. Det er ikke lige så. Vi har nogen, der er rigtig gode til magi her i børnehaven. De er faktisk fantastisk gode til det. Så jeg vil gerne præsentere de store Victoria og Cecilie. Og Victoria, hun er dygtig til at trylle, ikke også? Skal vi prøve at trylle Cecilie væk? Gemmer vi Cecilie herinde under. Trylle, der kan trylle. Skal vi se, om hun er væk nu? Op her. Hun er trylle væk. Vi har en mere, der kan trylle. Det kan du nemlig også, ikke også, Cecilie? Du kan også være trylle. Så skal man jo have tryllekappe på, når man skal trylle. Så skal vi se, om vi kan trylle Victoria væk. Kan du sige fokus? Fokus. Lille handkat. Og Victoria. Da-da! Skal vi se, om hun er væk? 1, 2, 3, nu. Oj, kom væk, kom væk. Kom igen. Fokus.
Giv den lige en ekstra hånd. Det er dejligt tryk på det. Nu skal du have besøg af nogle helt specielle klovne. Madrassen. Så her kommer de fjollede klovne. Ja, der har vi klovnene. Ali og Chris. Så det var godt. Se, hvor de klappede der. De var så fine. Sådan der. Giv dem lige en ekstra hånd. Jeg mangler en hånd. Vi har altså et meget farlige dyr her i børnehaven. Utroligt farlige dyr. Så nu vil jeg gerne præsentere de vilde dyr. Ja, det ved jeg godt. Kom. Ah!
synes jeg. Og det var de vilde dyr. Og som I jo kan se, så kommer der nogle rigtig stærke børn, vi har her i børnehaven. Så vi skal have, eller vi skal velkommen de stærke mænd. Hvor er det fint? Tre. Nu! Og man kan se. Vi prøver igen. Og I kan ikke engang mere. 1, 2, 3. Nu! Helt op. Og vi prøver igen. Og så vi ser, at vi kan dreje rundt lidt. Er I klar? 1, 2, 3. Nu! Kom så! Kan I dreje rundt? Godt! Ej, er I gode. Kan I en omgang mere? Er I så stærke? Må vi se mullerne? Må vi se mullerne? Godt! Vi prøver igen. 1, 2, 3. Nu! Så må I tage den med ud. Husk at rykke. Vi rykker. Sej. Var du god, skat? Ja, okay. Kan du se? Hvor kommer det fra? Hej, mor. Ja, så er det ikke fint. Der var lige et ekstra nummer her. Gider man har ikke lige nu. Og det bliver lige sådan en kort oplæsning. Det var de stærke mænd. Og her i børnehaven, der har vi heste også. Vi har faktisk 3 heste. Vi skal lige have sat op til de der heste. Sådan der. Så jeg vil gerne præsentere de 3 heste, vi har her i børnehaven. Så her har vi hesten Karoline. Og hesten Græskar. Og hesten Så
Ja, de kan løbe, de heste. Ja, så dygtige vores heste. Og så kan de lige stå herovre på en række. Ja, og de er rigtig dygtige til at springe. Så vi har rigtig springheste. Nu ser vi lige hesten Julie. Ja, flotteste spring. Og hesten Oscar. Det flotteste spring. Ja! Og hesten Karoline. Det flotteste spring. Ja, og så hygger I lige lidt. Ja. Så følger vi. Og så stiller vi os lige op på en række her. Så skal vi lige bukke. Og det er den sidste hest af. Nej, så skal vi lige bukke. Så må alle cirkusartisterne komme op og stå heroppe. Også dem der deroppe, hvis de vil. Alle må gerne komme op nu. Alle Nej, okay. prinsesser og alle